Jeg kan fortælle mange sjove ting om Lotte. Jeg fulgte hende fra hun var lille bitte, og så til i dag. Jeg vil ikke sige, det er lidt bedre. Men altså, vi har haft mange gode timer sammen, og du har aldrig været næstvis. Men det er ligesom, du er glædelig her på det. Det er ligesom, jeg vil bestemme, og jeg er det fordi, du bliver 70 år. Ja, men jeg er lidt ned. Du har aldrig været næstvis, og det er du glædelig nu. Det føler mig alle. Men jeg vil bare fortælle jer alle sammen, at Lotte har været en lille hjertebarn for mig. Og jeg har kæft hende fra det første øjeblik, det så hende, og hun skreg som en dukkegris. Hun ville overhovedet ikke have noget med mig at gøre. Men det blev lidt bedre sådan op ad dagen. Så det har vi nu fået meget godt. Og siden vi så er blevet vokset, har vi haft mange gode timer. Både i Hundested i Aalborg, og i Hundested og i København. Og vi har lavet mange ting sammen. Som mor ikke ved noget. Ja, men det behøver jo ikke sidde og tælle hele maden. Nej, men ja. Jeg vil altså gerne sige dig tak, Lotte, fordi du har altid været sådan en sød og en god pige. Og jeg er så glad for dig. Og jeg har ikke to. Jeg har en syns også her. Og en svigersøn, så jeg kan næsten ikke have mere. Lotte, jeg har sådan spekuleret og funderet over, hvad det er, jeg synes, jeg skal. Du mangler jo ikke noget, og så mangler du alting alligevel, når du ser det. Fordi at hvis du kom til at se en hundspæng, så var det jo rart nok at få det. Og I kan høre forklaringen på den hundspæng, fordi hun har den sådan en lille bitte rød hundmonet. Og hun var 3 eller 4 år, og vi kom gående ned fra min mor, lige at være dernede om aftenen. Og så, der var en forretning, der havde forhandlet med sådan noget. Og der stod Lotte, og så sagde hun, nej, det måtte fejle. Har du set den pungspæng derinde? Og det var den lille røde fra Monet, at jeg måtte jo ikke gerne efter at købe den. Hun har den endnu. Holder den penge? Nej. Jeg holder ikke penge. Så det kan jeg godt se, at det bliver lidt svært for dig og betalte det her, så jeg har tænkt mig, at i stedet for en punktpæng, så får du den her af mig. Kan du ikke se på navnet? Jeg tror ikke så godt. Jeg tror, den kan holde penge. Kan det? Ja, altså, jeg har været i alle genbrugsforretninger for at få en tegnebog. Der er ikke nogen. Så havde jeg en gammel en hjemme, og så tænkte jeg, at den må Lotte hellere få. Vi løb med fødselsdagen. Nu sætter jeg næsten. Kaldning vil fremme, så kredsløbet hæmmes, hvis dagligt du lever af årlig gelé. Så hold dig til frokost, når du spiser frokost, så bliver du, hvor du slanker så let som en fe. Tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la, tra-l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 a. Så hold dig til rådkost, når du spiser frokost, så bliver du slank og så let som en. Det er godt. Det er sådan lige en lille kusinehilsen. Ja. Ja. Du er jo en gæv pige. Det har du altid været. Jeg tænker tilbage på, da vi var nogle små rollinger. Hos moster Grete, når familien kom på besøg, så skulle vi ned på, der var en legeplads. Og på den legeplads, der var sådan en grammofonkarusel. Og så skulle pigerne gå ind på den der grammofonkarusel, og så skulle drengene, så skulle de køre os rundt, indtil vi fløj af.
Ja, det var jo Hans Martin og Hans Christian og Peter, de lavede det der. De var nogle værre nogen. Eller i Stine Sminde, når vi gik ned til Olga og badede. Ja, ved du hvad? Det var sgu dejligt den gang. Ja, der var men det gjorde ikke noget. Der var sådan et fint spejl, når vi havde badet, så kunne vi redde håret, og så stod der brillantine. Inde hos Olga. Olga, det var sådan en traktør stadig i Stine Sminde. Kan I ikke huske det? Eller hvis vi skulle tage både når, hvad hed den nu, med stykke krumpen, med, hvad hed den? Bøje. Bøjes båd, så sejlede vi over. Så skulle vi til børnefest i Mariehal. Åh gud, ja, ved du hvad. Det var dejligt dengang. Ja. Men det kan jo altså ikke lige ved med at vare. Nu er vi blevet sådan nogle halvgamle damer. Når jeg kigger på dig, så kan jeg egentlig ikke rigtig forstå, at du er så gammel. Men når jeg kigger på mig selv ind i spejlet, så kan jeg godt se, at den er måske ved at være galt. I gamle dage, der var vi noget tyndere også. Og noget mere adrette. Ja, men ved du hvad? Hvis ellers man bare har sit humør. Og det har du, Lotte, det har du altid haft. Ja, det var sgu så dejligt. Jeg synes, Lotte, hun skal have en fødselsdagssang. Vil I ikke være med til det? Jo. Ja. Hvad for en skal det være, Dora? I dag. Nej, det er jo ikke i dag. Nej. Forleden, der var det Lottes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Lotte, hun længe leve. Hurra, hurra, hurra. Så det lange. Hurra. Skål og tillykke. Godt. Jeg begynder at blive elektriker. Hun skal nok i lære nu. Ja, det lyder spændende. Jeg har en søn, der er i lære, som hjælper. De tager strøm på. Og Henner, Hans Martin, de har jo lavet alverden. Skurvestreger dengang, og derfor er det jo kommet med. Og så tænkte jeg, nej, nu skal der altså laves et eller andet. Og så vil jeg gerne lige se billederne på kassen. Okay, ja. Det er dig, der kom med kassen. Okay. Altså, det er nogen, jeg har pillet ud af min mors billeder og af Snedfors billeder, for at have det fra Lotte, hun var lige af. Men du skal sgu ikke gifte dig igen, for så får vi ikke flere billeder. Du er min allerbedste veninde. Jeg er bortset fra din familie, så tror jeg, er den, der har kendt dig længst. Jeg sad regnet i går, det bliver det hele. 41 år. 41 år. Kolding. Hans Højskole. Det blev så glå. Det var så meget andet ud over læsken. Vi har kendt hinanden i Kolding, i Aalborg, i København, i Spanien. Der er søn, der er Rødborg, Maja, og så var der en, der sagde børnefest. Så ringede jeg klokken. Det var det, jeg lærte Lotte rigtigt at kende sig. Og nogle andre, tror jeg også.
Hold kæft, hvor kunne hun drikke mange bajer. Og vi var i maj her, vi var på vores, og jeg lærte jo alle sammen at kende også ham. Historien om ham, der væltede, og brostenen deroppe, og så skulle han have en ambulance, og så slog han ved, da han vågnede lidt, så sagde han, at han havde udrykket. Og han kom frem på alle andre og fortalte, at han sagde, at han tog en. Og den har jeg fortalt det meste af Danmark, så de kender også mig, og jeg har børnene. Der har aldrig været kedeligt at være sammen med, men det ved jeg jo nok. Ja. Vi var i de små haver, det var pinse. Vi havde været til fest om aftenen. Og så følte vi alle sammen lidt, da vi gjorde det. Vi kom aldrig i seng, vi gik direkte i de små haver. Og så havde vi røgt morgenkaffe, og først fik vi vist noget kaffe, så gik der over i godt kaffe. Og så ved jeg ved ikke, hvordan det kom, men i hvert fald, så var der en, der var ved at vælte over et eller andet, og så siger det også, at det er. Og der gik vel en halv time til en time, så vidste alle dem, der sad i de små haver, at der var en hund derinde. Og folk, de passede på den, de gik hen over den. Og jamen, helt den der imaginære hund, den var med i et lag. Lotte arbejder på det tidspunkt inde i sygesikring Danmark, og sidder så der ugen efter. Og så kommer der en ind, og så siger han, goddag. Hvordan går det med hunden? Ja. Han troede, det var rigtigt svart. Han troede, jeg faktisk havde lavet en. Men det er sådan nogle af de små sjove ting, vi har haft. Du har nævnt til at samle mennesker. Du har haft en god evne til at samle mænd. De har været gode alle sammen. Og de har haft en masse god familie, som jeg synes, det var sjovt. Ja, ja. Du er faktisk bare kaldet med sammen med. Du er altid til stede, når der skal ske noget. Du så også altid for, at der sker noget, når vi andre lige kommer med. Du har været ude at rejse. Du har været min datters øjesten. Jeg vil så gerne til Lotte. Jeg savner hende altså som mor. Vi har været på ferie i Spanien op til flere gange, også sammen med nogen her oppe ad. Og det gik rigtig godt. Vi er hjemme, og det er de to forskellige aldersgrupper. Det kunne jeg godt gå af. Jeg ved ikke, om de andre vil større. Men jeg synes, det er simpelthen... nu kom det lidt først. Jeg synes, det har været fantastisk. Og det har været en fornøjelse at rejse med dig, og jeg gør det som sagt gerne igen. Og nu kommer min mand, nu vil jeg skylde mig at sige, at de skal op og stå, så kan han komme ind, mens de råber hurra. Ja, det er så godt. Godt komme ind, hvis du råber. Lotte, længe leve! Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Og det korte. Hu! Med brun i halsen. Men ellers... men ellers så... Det er det ypperste, som kommandurer. Det er det ypperste, det er det eneste, der i hele verden durer. Ja, Lotte, der er nok at tænke på. Det var da godt, du kom fra Kostasule. Herude i Hurum som mænd. Ja, ja, I sidder og spekulerer på, har vi nu hovedet hele nu? Jo, Jytte, hun er jo velformænd. Jeg prøver jo lidt mærke til, hvordan hun det hele kan skille. Hun lige så stille tager sin ske, og så bytter fromagen ting. Og lige stille rækkende, sådan er på ben. Hun er ved at gælde i drøv. Sjældent at se en psykotrise med seks tallerkener, der kan rykke med drøv. Så vidste jeg, at der var en lille næse rejste. Det var heller ikke den. Sidste skud i bøssen. Op, lille Hans, tænkte så. Nej, det var det ikke. Nu kommer I ind i billedet. Det kan jeg ikke bedre forstå. Ja, du sidder og blinker med de øjne blå. Sådan er livet, ven.
pas på, når vi når til vinteren. Jeg vil ikke kun være Nordens vintervind. Hver sommer er der fyldt med andre mænd. Men jeg vil Hvor er det lange? Hurra! Skål!
Nej, det var det. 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 Nej, det